Sikke en dag. Man kan godt blive lidt forpustet. Altså forpustet også på den gode måde, hvor der er alt muligt, som jeg i hvert fald tænker, wow, kunne vi godt have haft en time mere om det her, og kunne vi godt have lidt mere om det her, og så. Fordi det på en måde giver så meget stof til eftertanke. Men ja, programmet er som det er, og nu kommer vi til at lave en lille smule om i rutinerne, fordi vi starter med at holde et mindre oplæg, og så inviterer vi jer ind midtvejs, i stedet for at gøre det til sidst. Så jeg starter med at sige noget, I bliver inviteret ind midtvejs, og Jørgen fortsætter derfra til planen. Vi skal sige noget om det her med på skuldrene af de sidste 10 år på børneområdet. Grunden til, at det er 10 år, det er jo fordi, vi har jubilæum. Så derfor havde vi bare lyst til også at lave sådan en sådan en proces gående tilbage. Og det har vi jo gjort også gennem hele dagen, og også starten på vores oplæg tidligere på dagen. Så det vi kommer til at beskæftige os med her, det er det der med en ny logik, der åbner for det vi kalder gensidig inspiration og læring på tværs, så børn får mod på, lyst til og tillid til at deltage. Og et oplæg bevæger sig på tværs af samfundsmæssige, organisatoriske og samtale-råd-fænomener. Og vi kommer til sådan igen og igen at have den der røde tråd omkring det der med risikoen for det med symptomfokus. Og igen, det er jo ikke for at ikke tage symptomerne alvorligt, men for at undgå det reducerede blik. Dermed børnene som hjælpsomme, dem der inviterer til en proces, der rækker langt ud over det, der er. Og vi har fået masser af inspiration i løbet af de her forskellige oplæg ind i det. Vi bevarer den her med behovet for en ny logik over til højre. Og jeg kommer til at starte med at sige lidt om det der med det samfundsmæssige niveau. Det er jo netop det, vi har hørt på alle mulige måder i løbet af denne her dag. Det der med mistrivsel og psykisk lidelse, der hænger sammen med altså børns mistrivsel og børns psykiske lidelse osv., hvad vi nu kalder det, hænger sammen med oplevelser af afmagt og fastlåsthed i familierne og blandt fagfolk på tværs af de arenaer, børn og unge vokser op i. På andre tidspunkter kalder vi det her med, at med symptomer ikke kan ses uafhængige af det der med voksne, der kommer til kort, og voksne, der kommer op for langt fra hinanden. Og på en måde, de her oplæg, vi har haft i løbet af dagen, det med Per, som snakker om det der med, hvis der bliver sådan nogle forestillinger om perfekte måder at få øje på at tage vare på børns behov, hvad stiller man så op med alt det, der bliver det mere uperfekte, og dermed også det der store ting, der kan ske også i samarbejdet mellem de forskellige arenaer i børn og unges liv, hvor der er noget andet, der forventes i børns liv i skoler og institutioner end familier. Så tak for det bidrag. På samme måde så Benedikte, der du snakker om, jeg kan ikke huske ordet, men jeg har oversat det til det med også alle sammen, der skal være sådan en slags multi-beings. Sådan på en måde det der med at skabe alle de der sådan rum for, hvor vi kan hjælpe hinanden med det, som bliver vigtigt. Og vi kombinerer det med Kenneth Gergen, som tidligere i dag, der også var det i går, man sagde, who is authority? Så rammer vi ind i noget, som bliver så vældig vigtigt, det der med, ja, som du viste en af de sidste slides, alle de ting, som børn skal kunne, men hvis ikke at vi bliver vældig tydelige som voksne i at være der sammen med børnene, så bliver det helt umuligt at være børn i det. Så det der med den der følge hinanden på vej og skabe de rammer, som gør de samværsformer og den oplevelse forbundethed på tværs, som gør det muligt.
afmagt, der ikke rimer på nysgerrighed, og heller ikke afmagt, der rimer på indsatser, der rækker ud over symptombehandling. Så der er så meget. Du snakker om civil ulydighed, men hele det der med også at blive insisterende på, at der er noget, der skal række ud over, og dermed også skabe måder, som kan blive attraktive, både for børnene og for dem, der er omkring børnene. På den måde, vi lever i en tid, hvor der kan hurtigt blive sådan et fokus på, at det her det er et sundhedspolitisk anliggende, eller det er et sundhedsanliggende. Ja, og jeg tænker, det er en af de rigtig ærgerlige ting. Fordi det ser ud som om det her det er mentale fænomener, så kan man hurtigt havne i, at det er noget, der er sundhed og sundhedsanliggender. Men lige så klart var det med de oplæg, der har været i løbet af dagen, altså at det jo handler om det der med, hvordan skaber vi relationer, hvordan skaber vi forbindelser med hinanden, som børn også kan udvikle sig i, og hvor også alle de andre kommer til at udvikle os. Derfor så har vi jo igennem mange år anbefalet det med at skifte fra at snakke om støtte- og hjælpesystemer til at snakke om udviklingssystemer, og dermed hvordan får vi hjulpet hinanden, hvordan får vi assisteret hinanden, hvordan får vi skabt det, som også både børnene og vi andre kommer til at opleve som attraktivt på tværs af de arenaer, børn og unge vokser op i. På den måde, når vi kigger på det på et samfundsmæssigt plan, så bliver vi også nødt til at udfordre nogle af de der strukturelle ulighedssystemer, som er oprettet. Vi har forsøgt at gøre opmærksom på det, også sådan på politisk plan, og har oplevet meget lidt lydhørighed i forhold til det. Men det der med børn, som bliver beskrevet på nogle bestemte måder, der åbner dørene sig, og lige ved siden af det er der børn, der kan have lige så alvorlige symptomer, men ikke på samme måde få døre, der åbner sig. Eller, der er en ulighedsproblematik, som er selvforstærkende, og dermed fører os ind i noget, som bliver langt fra det, som vi også gerne vil bygge op. Det kommer jeg med eksempler på lige om lidt. Men i sidste ende kommer det til at bringe os alle sammen ind i dobbeltbejnssituationer, hvor det der med, at vi er nødt til at gøre noget for at få de bevillinger, og samtidig ved vi godt, at der er noget andet, som er endnu mere vigtigt. Og så er der en anden ting, som jo har også signeret os i forhold til hele det politiske niveau i det her. Det er det der med, når Nicolai Wammen rejser sig og siger, at vi har altså bevilget så mange penge til velfærd. Og han på den måde får blandet alle velfærdssystemer sammen, og hvor vi synes, det bliver virkelig vigtigt at sådan, understrege forskellen på det, der hedder primær velfærd og sekundær velfærd. Og når der bliver mange penge til psykiatrien, og ja, hele det område har jo været underforsynet, det er ikke det, vi er i gang med at sætte spørgsmålstegn ved, men det er bare det, at alt der, hvor børnenes invitationer hænger sammen, også med med hele det primære velfærdssystem, så går det ikke andet at sige, jamen pengene er bevilget, fordi de er bevilget til noget andet end det, der handler om den primære velfærd. Så det er bare nogle af de ting, som også er i politiske dagsordner, som vi må gøre opmærksom på forskellige vis. Så er det det med det organisatoriske plan. Vi kommer til at nævne to ting. Det ene er det med visitationssystemet, som forskerne også sagde noget om lidt tidligere på dagen. Det der med et visitationssystem, der bygger på, jo mere man fremhæver individuelle vanskeligheder, jo større er chancerne for at få bevilget ekstra ressourcer. Det er jo selve det, der repræsenterer et paradoks, eller i sidste ende en dobbeltbind, fordi det jo kommer til at marginalisere alle mulige andre opmærksomhedspunkter, som
kunne føre os ind i andre former for processer sammen med andre mennesker. Vi har igennem nogle år haft sådan en sætning, som vi godt kan lide, den der hedder at visitere til erfaringer, der ikke er gjort endnu. For det er både sådan en anderledes dialogisk proces, og det er en proces, der handler om, hvordan får vi hjulpet hinanden, hvordan får vi gjort noget attraktivt, hvordan får vi skabt noget, som alle også har hjerteblod med i forhold til, frem for at visitation let kan blive til øretævernes holdeplads. Så det er det ene, vi har lige fremhævet i den her situation. Det andet, vi fremhæver, det er det med netværksmøderne. Netværksmøder, som selvfølgelig kan være meget forskellige, men vi kan bare opleve, at netværksmøder meget let kan få et primært fokus på det der med, hvad er det nu, vi stiller op med det her konkrete barn, som mistrives eller gør ting og så videre, så videre. Vi er nødt til også at omtænke og være vældig bevidst om, hvad er det for nogle møder, hvordan har vi forberedt møderne, hvordan kommer vi til stede på møderne, som gør, at vi har fået en anderledes idé om, hvad er det, at børnene også forsøger at være hjælpsomme med, og dermed at vi flytter os fra sådan et førsteordens perspektiv på det der med børnene, og hvordan skal vi ændre på det, der er situationen, til at få et mere bredt billede af, hvad der også er det der med, der er mere i det end det, og dermed hvordan skaber vi møder, hvor det bliver muligt at være kreativ, hvor det bliver muligt at også at snakke om det, der næsten ikke kan snakkes om, eller aftale processer, hvor det bliver muligt at komme længere ind i, hvad det her også er vigtigt at forholde sig til. Så det der med, hvordan skaber vi kontekster for ny læring, og i sidste ende et nyt mind, et nyt sådan, det er det her, som er attraktivt, det er det her, vi skal hjælpes ad med, det er det her, børnene også sætter på dagsordenen. Så det var lidt om det organisatoriske plan. Og hvis vi trækker den ind i det tredje plan, som vi har valgt at lige at kigge lidt nærmere på, så er det jo det her, og hvad er det nu, vi skal kalde det? Vi har kaldt det for udrednings- og behandlingsverdenen. Ja, det er en måde at udtrykke det på, men det der med, altså hvad er det, vi har gang i? Det er det, som vi har lyst til at snakke med jer om. Fordi det er som om beskrivelser af børn og unge meget let kan blive uskyldige. Uskyldige, og i vores verden er der ikke noget, der er uskyldigt. Der er altid noget, som er formativt på den ene eller den anden måde, som er identitetsskabende på den ene eller den anden måde, som er forventningsskabende på den ene eller den anden måde, og dermed skaber selvforstærkende spiraler af processer. Derfor skal vi være vældig opmærksomme med måden, vi beskriver børn på, og måder, som åbner for en nysgerrighed på, hvad er der mere i det her, end det, der umiddelbart træder frem. Igen, eksempler lige om et øjeblik. Og egentlig alt det er det jo bare, når jeg er ude på forskellige steder og siger den her sætning, det der med diagnoser og ikke forklaringer, så skriver folk det ned, som om det er en nyhed. Og det er jo bare interessant, fordi det er alligevel sådan, det er gået hen og blevet, at ja, det er som om diagnoser er blevet forklaringer. Og ja, det fører os nogle bestemte steder hen, det vi så snakkede om tidligere i dag som psykiatriseringen, det der med, at hvis diagnoser er forklaringer, så er det alt muligt, vi bygger ovenpå de forklaringsmodeller. I vores verden er det jo sådan, at symptomer er kommunikation og dermed invitationer til andre om på den ene side den store alvor og samtidig behovet for, at der skal ske noget afgørende nyt. Det er derfor, vi snakker om det der med, at der er mere i det, end det, der først bliver beskrevet. Det betyder også, at hver gang, at vi bliver involveret i noget, så må vi jo tænke,
hvordan kan det her være et genbesøg af i sidste ende alting. Vi kommer hurtigt til at lave noget, der bygger oven på tidligere beskrivelser eller så videre, så videre. Så hvordan kommer vi til at lave et tilstrækkeligt genbesøg, som åbner mulighed for, at det her kan forstås på nye måder. Der er en ny historie, der dukker op. Der er nye kontekster, som er i gang med at udvikle sig. Det betyder jo altid, at når jeg skal beskrive tidligere undersøgelser, så finder jeg altid data. Og jeg forsøger at sige noget om, hvad er det, jeg lærte af at både kigge på det, som bliver beskrevet på den ene måde, men også det, der kan blive beskrevet på nogle helt andre måder, og hvordan passer det sammen, som tilsyneladende lever adskilt. Overgangen er jo, det er derfor, det er så vigtigt, når man kommer i gang med noget nyt. Overgangen er unikke muligheder for at bidrage til også et helt nyt og overskridende perspektiv. Og det er jo den forbindelse, at vi også bliver så optaget af dilemmaerne forbundet med det her med de særlige behov, og får jo lyst til at få det ind i en helt anden form for sådan perspektiv, der handler om, hvad er det for nogle invitationer, der ligger i det, og dermed flytte børnene fra at være passive sådan modtagere af til behovstilfredsstillelse, til at se børnene som også dem, der sætter noget på dagsordenen, og som også, der er noget, der er vigtigt i deres liv, som vi skal forstå, og som vi skal bidrage til, kan blive anderledes. Bitte små eksempler. Det er altid lidt sværere, når man tager eksempler med, hvordan gør man det til bitte små eksempler. Men det der med, når vi går i gang, så kalder vi det metaundersøgelser. Og det gør vi jo, fordi vi er optaget af, hvordan vil det her genbesøg af alt, hvad der er sket, samtidig med, at vi er i gang med at forsøge også at se, hvor er det forandringsmulighederne ligger. Vi er altid optaget af det der med, hvordan kan vi bidrage til, at der sker noget andet end det, der er sket. Og det er jo fordi, at vi også har en forestilling, der hedder, at hvis vi sådan fra starten af har forestillinger om begrænsede muligheder, så vil alt, hvad vi gør, blive båret af det. Så vi er optaget af, hvad er det, der endnu ikke er blevet forstået, hvad er det, der ikke er blevet taget vare på, som vi også skal bidrage til. Så her er der en dreng, til første gang fik jeg nogle papirer, og det der med at læse papirer, der blev beskrevet et PPV, hvor der beskrevet, at han havde store eksekutive og socialt-kognitive vanskeligheder. Altså det der med noget, der kunne ligge i retning af ADHD, kunne ligge i retning af autisme, men er beskrevet som eksekutive og socialt-kognitive vanskeligheder. Og så bliver der også i den PPV nævnt hans problemer omkring det der med at føle sig uretfærdigt behandlet. Han får de her 12 timer om ugen bevilget, og det gør han jo ikke, fordi han føler sig uretfærdigt behandlet, men det gør han, fordi han har de andre beskrivelser med sig. Men det der med, jeg blev optaget af, hvordan hænger det sammen, det der med det, der er beskrevet som uretfærdighedsfølelserne og de eksekutive og socialt kognitive vanskeligheder. Hvordan hænger det sammen, og hvordan er det, vi skal deltage? Og det der på en måde ud af de papirer var også kommet beskrivelser af, at han tilsyneladende var fortsat i en mere udsat position. Jeg gjorde det, som jeg altså tit gør. Jeg inviterede familien og fik meget hurtigt fat i, at i hvert fald var der også en historie, der handlede om, at han havde en lillebror, og en lillebror, som også sådan på en måde kom til at fylde rigtig meget, og dermed at han følte alt muligt omkring jalousi, og det var svært hans position. Så på en måde, det der med den udsatte position, var i hvert fald også noget, de kunne skrive mere om derhjemme, og som de meget, meget let, fordi de fik øje på det, kunne ændre på, og dermed bringe også opmærksomheden tilbage til skolen om, der er noget, vi skal være opmærksomme på med, hvordan kommer han ikke til at være i den udsatte position, men tværtimod højne hans, være opmærksom på at give ham en særlig position i en klasse. Så det var vældig oplagt, vældig hurtigt, det der med, det der så ud som alle hans vanskeligheder beskrives,
vi ser på det som drengen, der var hjælpsom, så er det drengen, der var hjælpsom i forhold til det med den udsatte position frem for den tydelige position på, der er noget, der skal ændres, sådan at han kan være anderledes til stede i de forskellige kontekster, han lever i. Bare et lille eksempel var det. Et andet lille eksempel. En 17-årig pige, som jeg lige nu har et forløb med. Vi er slet ikke færdige, jeg er bare lige i starten. Da hun var 12, fik hun en diagnose af autisme. Siden da har hun gået i specialskole. Nu starter hun i specialgymnasium. Hun er vældig glad for sin diagnose. Hun er også en pige, som har forældre, der også er vældig glade for den diagnose. Lige siden af det, så har hun det vældig dårligt. Hun har store problemer med massive angst og OCD-symptomer. Og så når jeg snakkede med hende, både med Lene og med familien, så er det sådan en, der anerkender alle andre, synes vi andre er helt fantastiske, og hun ikke selv, fordi altså, hun er jo også bare en, der er sådan atypisk og sådan noget. Så det er, hvordan er det, når det hænger sammen, og hvad stiller vi op med det her vældig dobbelte billede af det der med den store tilfredshed med beskrivelserne, og samtidig den massive mistrivsel. Så igen, det er jo en anledning til, at vi skal kigge på det hele en gang til, og vi også skal skabe, hvordan kan det blive attraktivt, både for pigen, for hendes forældre og for alle andre, at få mulighed for at kigge på det hele en gang til, fordi det dobbelte, det står så tydeligt frem. Så det der med, hvordan får jeg pigen selv, hvordan får jeg forældre, hvordan får jeg andre med ombord på, lad os kigge på det hele en gang til, og finde ud af, er der noget, som vi også kunne have forstået på nogle andre måder? Var der også noget, som stadigvæk ligger som noget, vi skal have taget os af, og dermed skabe nogle helt andre processer, der i sidste ende kan føre alle nogle andre steder hen, og dermed skabe yderligere læring og udvikling. Så det er det, jeg lige nu er i gang med. Hvordan får jeg andre med ombord til at kigge nærmere på det dobbelte billede, det her, som er det tilsyneladende bedst muligt. Og det er i den forbindelse, at vi også tænkte, nej, det var lidt sjovt. Lad os lige lave det samme billede i forhold til jer. Vi har været sammen i mange timer. Nu er vi sammen med det her. Men det der med, at I kobler alle de her ting sammen, I har oplevet i løbet af dagen, og når I så kobler det på det her, som jeg lige begynder at snakke ind i, hvor føler jeg hen? Hvordan går det med at have jer med ombord på det her? Hvor føler jeg hen? Hvad får I lyst til at tage med ud af det her rum? Hvad bliver særlig vigtigt? Jamen i løbet af sådan en dag, så kommer vi til at tænke på de børn, vi har med at gøre, og de sager, vi bliver involveret i, og de PPV'er, vi er i gang med at skrive, som ligger og venter på os derhjemme. Altså sådan, hvordan er det, vi får til al den her viden, vi får, både fra erklæringer, der er lavet i forvejen, hvordan får vi ligesom turde gå ind i og sige, jamen jeg skriver ikke bare det samme, som der står i erklæringen, jeg skriver faktisk noget nyt. Jeg prøver at have sådan, gør det til noget nyt viden. Så det var bare det, jeg blev optaget af. Måske provokeret af de der spørgsmål, når vi kommer til at stille sige, hvordan kan barnet være hjælpsom, selvom han lige har stået og sagt, at han ville skyde læreren. Eller, altså, så det kan være provokerende og sådan sige, men han reagerer med de her symptomer af en eller anden grund. Men tør vi stille de spørgsmål? Tør vi have mod til at faktisk bringe vores viden derud, så vi ikke bliver ved med at stille de samme spørgsmål? Om det er nok, fordi han har ADHD, at han tror, at hun skal skydes. Altså, eller kunne det være noget andet, der var på spil? Ja, så det er bare inspireret af. Jeg har lyst til at sige, jeg tror, du taler på dine egne, men også på mange andres vegne. Det her det er ikke enkelt, men det er vigtigt. Og for lyst til at sige, at vi havde sådan en dag med Kenneth Gøge i går, og der var jo også en, så hvad gør vi så? Ikke sandt? Og jeg var lige så forvirret, som de andre var. Og så hjalp vi hinanden, der kommer nogle forskellige idéer. Men det var også blevet tydeligt, det var,
Vi er nødt til at hjælpe hinanden med at få det her konkretiseret. Vi er nødt til at hjælpe hinanden med at få det på liv. For hvis ikke det lykkes, så overlader vi feltet til det, der så bliver attraktivt, nemlig måske nogle mere snævre, enkelte løsninger. Så der synes jeg, der er mange bud, men vi er også nødt til at blive konkrete på flere forskellige niveauer. Jeg blev glad for, at I også trak det politiske perspektiv ind. Og I spørger, hvordan kan vi hjælpe hinanden? Her ser vi så mange mennesker. Nogle arbejder politisk, nogle arbejder pædagogisk, nogle arbejder ude i dagtilbud, nogle arbejder med terapi og behandling og analyser. Så jeg tror, vi skal forsørge Pers ord, at det er hverdag. Så min egen hverdag, uanset om jeg laver terapi eller hvad jeg gør, så skal jeg tænke ind i, at vi skal gøre det her sammen. Og tak for det. Så går jeg og tænker over, hvordan jeg så skal komme derfra. Da min søster, som prøver at konkludere på Benediktes oplæg, ved at sige, det her det handler om aktivisme. Så tænker jeg, ja, men på flere niveauer. Der er noget, der handler om det politiske niveau, og der skal vores stemme ind. Der er også noget, der handler om det organisatoriske, og der er også noget, der handler om aktivisme, den dagligdagen her. Så det hele handler ikke om, at vi alle sammen skulle være politiske. Man kan også spørge, kan vi undgå at være politiske? Men der er flere forskellige niveauer, man kan arbejde på. Men det handler om en form for aktivisme. Men når vi taler om en ny logik, så taler vi også om noget, som forpligter i sidste ende i vores den opgave, som vi har. Jeg oplever det, som om vi er i et nyt ungdomsoprør, hvor det er både børn og unge, der på en eller anden måde er oprør. Og den fremtid, som er så for os fuldstændig stor og uforståelig, der er vi ikke henne. Altså der er vi ikke henne og begynde at lytte til, hvad er det for en fremtid, det her peger på. Men måske også bare det at kunne leve med, at det oprør er i gang lige nu, og vi ved fandme ikke, hvad det er, vores unge de bevæger os, hiver os hen imod. Det er jo et bundt mennesker, der har en utrolig stor erfaring, og I hviler på en masse fortid. Det er enormt inspirerende, men det er det, jeg er meget optaget af, det er det oprør, der finder sted på en positiv måde også, så det ikke kun et bekymrende mavesårsoprør, vi har gang her i her. Vi ser rundt omkring, at der er nogen, som begynder at tage nogle politiske stillingtager til både klima og til konflikter rundt omkring, så der er også modbevægelser. Og det er også det, der gør, at der ved siden af den tunge alvor også er grundlag for en optimisme. Og har vi ikke den, så er det til, så giver det ikke mening. Så er det til at gøre. Så godt du lige den del ind også. Men jeg tænker også, at der er mange gode intentioner i tiden, og nu bliver der bevilget ekstra penge til PPR til at prøve at gribe nogle børn og sådan, men det er jo rigtigt, det er jo meget på behandlingsområdet. Men det handler, altså jeg tænker også, at hvordan hjælper vi med at lave rammer også, der passer til den tid og de børn, vi er i. Og, ja, men jeg er også egentlig lidt glad for det der med, at der bliver åbnet op, for vi ikke bare tapper neutrale psykologer. Ja, det var bare det. Husk, at Dian Sommer, professor i udviklingspsykologi i Aarhus, skrev en bog, hvor han til sidst spurgte, hvordan skaber man egentlig ændringer i et samfund? Og så svarede han selv, i hvert fald ikke ved, at en professor skriver en bog om udviklingspsykologi. Ændringerne kommer, fordi der er nogen, der begynder at sige, at vi vil gerne noget andet. Vi vil gerne noget andet end for eksempel de der løsninger, der hedder at kigge på individet og kompensationer og behandlinger osv. Vi siger nogle gange, at når voksne kommer til kort, så er det også fordi, de kommer for langt væk fra hinanden. Jeg skal til at lave sådan en Mission Impossible nu, der hedder, så hvad er det så egentlig, vi peger på? Og på sin vis er det jo helt tåbeligt, fordi der er så meget, hvordan kan man kode det, det kan man ikke. Samtidig vil det godt lige give nogle enkelte perspektiver med os, som man kan arbejde videre. Men jeg vil lige sige, når vi peger på noget, hvis vi skal trække nogle ting frem for det her, så er der både et mindset. Der er en måde at forstå sig selv på, forstå relationer osv. Der er noget, der handler om et mindset. Men der er også noget, der handler om praktisk gøremål. De her ting forpligter også. Og hvis vi forbinder de der to ting, mindset og det praktiske gøremål, så lander vi i en forholdemåde. En ny logik handler også om en forholdemåde. Jeg startede i morges med at citere Noah Bateson, der spurgte, how do we grasp the world? Og nu her på slutningen kommer en med et nyt citat fra Noah Bateson, der i sin bog Combining skriver et sted, at a new, warmer logic of response is needed. Altså hvis vi skal ændre på de ting, der er her, så skal vi også have en ny, også varmere logik. Og det er egentlig noget af det, som vi har talt om her i dag. Et af de ord, der har været nævnt mange gange, det er ordet kompleksitet. Jeg kender ikke det, at vi har været i sammenhæng, og det er sådan lidt vanskeligt, for eksempel ikke det er komplekst.
Så det ikke være, som siger, jo, det er komplekst. Ja, problemet, hvis de stopper der, det er, at det komplekse må ikke blive til det andet. Vi er nødt til at gå længere ind i den kompleksitet, der er på flere forskellige niveauer. En af de måder at gøre det på, det er det med ny logik, som også handler om etik. Meget af det, der bliver talt om i dag, handler også om etik. Og der er faktisk folk, der rundt omkring begynder at skrive om og tale om og eksperimentere med ikke evidensbaseret praksis, men etikbaseret praksis. Og jeg tror, der ligger noget omkring det med etikken. Etikken handler om, hvad det er ret at gøre, når vi arbejder med børn og unge i udsatte positioner. Og en af de ting, som vi har belært om i dag fra Kenneth Gergen, er, at etik handler ikke kun om, hvad gør vi ved individer, hvad gør vi ved de relationer, som vi selv er en del af. Han taler om relationelle form for etik. Jeg tror, det er særligt vigtigt, at vi er opmærksom på det med etikken, også i en tid, hvor vi bliver så dygtige instrumentelt. Gregory Bateson skriver på et tidspunkt, now that we have all the techniques, how do we treat people? Det er vældig, vældig vigtigt, for vi bliver så dygtige instrumentelt og undersøgelsesmæssigt og teknisk, terapeutisk osv. Og når vi nu kan så meget, hvordan behandler vi så egentlig folk? Det er sådan et parallelt spørgsmål med et spor stiller, når han siger, når nu vi kan lave en atombombe, skal vi så også gøre det? Og det er vældig vigtigt, at vi får den dimension ind i det også. Etik handler også om optik. Hvordan betragter vi egentlig børn? Hvordan beskriver vi dem? Og hvordan beskriver vi os selv i forhold til dem? På en af de tidligere vores konferencer, der i Norman, så jeg ham Egeland med, som sagde, at hvis vi beskriver børn for meget ud fra generelle kategorier, det man kan kalde for globalvælden, så risikerer vi, at vi kommer til ikke at forstå det lokale, de enkelte, de situationer, de enkelte børn og de relationer, som vi selv er en del af. Og han siger, at hvis vi bruger global viden til at definere det lokale, risikerer vi i sidste ende komme til at lave et overgreb på den. Det er kraftigt sagt, men det betyder bare, at det er selvfølgelig godt med global viden og generaliseret viden, men vi er også nødt til at forstå, hvad sker der helt konkret i det, som vi arbejder med. Ingen, for eksempel diagnostiske kategorier, kan favne den kompleksitet, som det er i børn og unges. Vi har talt om nogle gange i dag, at der er en risiko for, at vi bliver for optaget af symptomer, det man kan kalde for førsteordensændringer. Og selvfølgelig skal vi tage symptomer alvorligt. Alt andet vil være meningsløst. Men vi er bare nødt til at være opmærksom på, at symptomer er mere end symptomer. Der er mere i det. Det er udtryk for noget, det er respons på noget, det er set i en form for sammenhæng. Og bliver vi for symptomorienteret, så risikerer vi at overse de sammenhænge, som vi alle sammen kan lære af. Jeg tror alle sammen, vi kan komme i en situation, hvor vi bliver så, det er så voldsomt, og det er så smertefuldt, så hvad skal vi gøre ved det? Og det er det altså vigtigt at kunne give sig tid til at forstå det, kunne se sammenhængene, og se også, hvad det er, vi selv er ved til at skabe, for at kunne skabe en form for udvikling. Sidste citat af Noah Bateson i dag, hun siger, vi har ikke tid til at skynde os, og så kommer vi til at lave så mange førsteordensfejltagelser. Så hun leger med det med, at vi er nødt til at kunne være grundige, for at kunne undgå at lave for mange førsteordensfejltagelser. Den her idé, som vi har talt om nogle gange, så er formuleret flere gange, med at børn og unge er hjælpsomme. Der ligger rigtig mange ting i det. Symptomer som kommunikation osv. Men der ligger også en etisk forestilling om, at børn og unge, hvis vi ser på dem som hjælpsomme, så er det også en måde at se deres værdi på, og det er også en måde at behandle dem værdigt på. Der er rigtig mange børn, der oplever ikke at have værdi. Rigtig mange børn, som oplever ikke at deltage, bidrage, ikke at være nødvendige. Jeg spørger nogle gange børn og unge, hvem vil savne dig, hvis du ikke kommer? Hvad kan ikke lade sig gøre, hvis du ikke er til stede? Og hvis ikke det kommer noget svar på det, så er det trist. Så børn kan også opleve, at de har en værdi i sig selv, men også i forhold til det fællesskab, der er. Og så skal de selvfølgelig også behandles værdigt. En af de måder, vi behandler børn og unge værdigt på, det er også at sikre deres deltagelsesmuligheder. Der er sådan en, jeg ved ikke, en svensk, israelsk, amerikansk, eller anden psykiater, han hedder Primaltinski, det er så svært at stave til, men prøv lige at følge med i ham, hvis I får mulighed for det. Han skriver, at når mennesker ikke bliver regnet som ligeværdige deltagere, så bliver de syge eller vrede. Faktisk en meget, meget stærk sætning. Så kan man miste sin værdighed og sin deltagelse, så bliver man syg, eller man bliver vred. Og vi ser nogle af de børn
udvikle begge dele. En af de måder, vi arbejder med værdigheden på, er f.eks. gennem sproget. Man kan ikke få nemt at stå og tale om. Det er svært i praksis, hvis man er præget af afmagt, kan man føle sig såret og kritisere osv. Men det er utroligt vigtigt, at vi er opmærksom på, hvad det er for sprog, vi bruger om andre. Ikke mindst omkring børn og unge, som er i tvivl om deres egen værdi, deres egen betydning. No man is an island, det udtryk kender ikke. Det var en, jeg tror, en engelsk præst, Don, der sagde det på et tidspunkt, no man is an island. Vi er forbundet med hinanden. Og dermed ligger der også i det, Bøgen kommer mange eksempler på det, at vi skaber hinanden. Det handler ikke om dig og mig, men det handler om, hvad skaber vi hos hinanden i det her. Og han brugte forskellige måder at illustrere det på. Og hvis man skulle lige tage et eksempel på, hvad der sker, hvis vi ikke er opmærksom på det, så er det, at f.eks. hvis børn og unge oplever, at de bliver ignoreret. Noget af det værste, man kan gøre med børn og unge, det er, at de oplever, at de bliver ignoreret. Så hvis vi tager dem alvorligt, forbinder os med dem, vil de kunne opleve en højere grad af værdighed, og dermed også en mulighed for at kunne deltage i det, som også gør, at deres liv får en form for mening. Jeg vil ikke bare sådan helt konkret gerne vil trække frem, det er, at det enkleste er ikke altid det bedste. Vi får begge to, det gør det mange af jer også, børn og unge heldigvis. Og noget af det enkleste vil være at udrede dem, teste dem, give dem en beskrivelse, og så komme med 5 gode råd. Det er enkelt. Men det er ikke altid, at det er det bedste. Så nogle gange skal vi også skabe os muligheder for at kunne gøre ikke det enkleste, men det bedste. Og det betyder for eksempel at komme til at se på tværs af de arenaer. Komme til at se på, hvad det er, vi selv er medskaber af. Hvad det er, historien har bragt med. Hvad det er, vi kan lære i fællesskab af alt det, der er sket. Nogle gange kan vi se, at nyttig viden findes i sammenhænge anderledes end de steder, hvor symptomerne optræder. Så vi skal kunne bevæge os i forskellige arenaer af børns liv, for at kunne besøge, for at kunne inspirere og for at kunne udvikle nogle nye forståelser. En af de ting, der kan være vigtigt at gøre her, det gamle Wittgensteins citat. Look at places you normally would not look. Hvis man for eksempel har et barn med skolefravær, så vil man komme til at kigge efter, hvad sker der i den pædagogiske verden, hvad sker der i børnefællesskabet, og hvad kan vi lave af pædagogiske tiltag. Og det er super relevant. Der er altid galt i det. Men hvis man ikke kommer nogen vegne med det, skal vi måske også kigge andre steder, end vi normalt ville kigge. Det kunne være i familien, det kunne være i fritiden, det kunne være mange forskellige steder. Så hver gang vi sådan oplever ikke at komme, er nødt til at udvide de områder, de arenaer, som vi arbejder i, for at få så mange forskellige aspekter, for at få så mange forskellige billeder, som overhovedet muligt. Jeg tror, hvis vi skal sådan sammenfatte alt det der med en ny logik, så skal vi også gøre op med det farlige ord i både pædagogik og psykologi og psykiatri, der hedder er. Lige så man begynder at tale om, hvordan folk er, så risikerer vi også at havne i fastlåste forestillinger. Alternativet til det her med, hvordan man er, lad os huske på, at alting er i bevægelse. I går, da vi havde med Goethe at gøre, så brugte han sådan et billede af, hvis man skulle beskrive en bølge. Man håbløs gerne, fordi den er jo lige der, når vi lige sammen har beskrevet den, så har den ændret sig. Så alting er en konstant bevægelse, og det er en fare, det er en blindgyde, hvis vi begynder at tænke på tingene, som bare noget, der er. For eksempel lovgivende, noget statisk, noget uforanderligt. Alting er i bevægelse, blandt andet i kraft af det, vi er med til at skabe. Og hvis man kan tage det med fra konferencen i dag, så har formålet været opfyldt. Tusind tak, fordi I kom. Held og lykke med arbejdet fremover. Og til allersidst, undskyld, det glemte jeg. Tusind tak, fordi I kom. Thank you.